Du laver Mavecrunches hver dag, og maven ser præcis ens ud. Det er ikke din skill, og det handler ikke om viljestyrke eller disciplin. Det handler om et hormon, og når du forstår det, ændrer alt sig. Du har sikkert hørt det 1000 gange fra fitnessinstruktører, sociale medier og sundhedsmagasiner. Vil du tabe Mavefedt, så lav Mavecrunches og spis færre kalorier, og gentag det i al evighed. Men det er en forældet og videnskabeligt tilbagevist forklaring, det holder millionærer af mennesker fanget i et system, der aldrig kan virke. Mavefedt, det via videnskabelig sammenhæng kaldte visceralt fedt eller organfedt, er biologisk fundamentalt forskelligt fra det subkutane fedt. Du kan knibe fat i med fingeren og se under huden på dine arme og hofter. Visceralt fedt sidder dybt inde i bughulen, pakketet rundt om din lever, din bugspytkirtel og din tarme, og det er biologisk aktivt på en måde, det er direkte farlig for dit helbred. Det frigiver aktivt betændelseskemikalier, forstyrrer din hormoner og øger din risiko for hjertesygdom, type 2 diabetes og kognitiv tilbagegang. Men her er det skjulte sundhedsproblem. Mavecrunches rammer slet ikke det fedt, fordi de ikke kan træne specifikt fedt væk fra et sted på kroppen. Dette kalder videnskaben for spotreduktionsmyten, og det er en af de mest udbredte misforståelser inden for fitness i hele verden. Visceralt fedt reagerer ikke på lokal muskelaktivering. Det reagerer udelukkende på hormonelle signaler, og det hormon, der styrer alt, hedder kortisol. Kortisol er ikke din fjende. Det er et livsnødvendigt overlevelseshormon. Det har beskyttet mennesker i over 300.000 år. Når din forfader stod over for en fare, steg kortisolet øjeblikkeligt. Det frigav glukose til musklerne, skabte fokus og beredte kroppen på kamp eller flugt. Men her er det virkelig interessant. Dit nervesystem kan ikke skelne mellem en luve på savannen og en deadline på jobbet. I dit moderne liv er du aldrig i ægte far, men din krop tror du er det 10-16 timer om dagen, og kortisol forbliver kronisk forhøjet. Dette er det, vi kalder kortisolfælden, og visceralt fedt har op til 4 gange flere kortisolreceptorer end det subkutane fedt under huden. Det betyder, at Mavefedt bogstaveligt talt er programmet til at vokse under stress. Det er ikke tilfældig fedtoplagring, det er biologisk design, og der er endnu et biologisk lag. Kortisol aktiverer et enzym kaldet lipoprotein lipase, forkortet LPL, som er din krops fedtlagringskontakt. Når LPL er aktiveret, tager det energi fra din blodbane og låser den direkte ind i din fedtceller, og det gør den uanset hvad du spiser. Du kan spise sundt, du kan gå i fitnesscenteret, du kan tælle kalorier, og din krop vil stadig nægte at frigive mavefettet, fordi kortisol har den endelige ordre. Men der er et problem med den klassiske tilgang til motion, og det er her, de fleste mennesker ubevidst går sagen langt værre. Højintensitetstræning, HIIT, tunge sprints og lange cardiosessioner skaber et hypoxisignal i kroppen, som kroppen fortolker som en nødsituation. Kortisol stiger under træningen, kroppen går i paniktilstand og siger, hjem fedt, bevar energi, forbered dig på den næste krise, du løber en time, brænder sukker, ikke fedt, og bagefter er du sulten, træt og kortisol er højere end før du startede. Og dit næste overraskede forskerne, for da det undersøgte, hvad der faktisk reducerede visceralt fedt mest effektivt, var svaret ikke det, nogen forventede. Svaret er kortisol, ikke kalorier, ikke intensitet, ikke Mavecrunches, men signalet om sikkerhed dit nervesystem modtager. Når dit nervesystem modtager signalet om, at du er sikker, falder kortisol, LPL-enzymet deaktiveres, og fedtcellerne åbner sig og begynder at frigive energi. Men der er det problem, de fleste mennesker ved ikke, hvordan de sender dette signal, fordi ingen har fortalt dem om mekanismen bag det. Det første og mest effektive redskab til at sende sikkerhedssignalet er noget overraskende enkelt. Det er langsomt fremadgående gang i naturen. Når du går fremad og verden bevæger sig forbi dine øjne, aktiveres optisk flow. En neurologisk mekanisme, der direkte dæmper amygdala og sænker kortisol. Forskning viser, at 20-30 minutters rolig gang sænker kortisolet målbart og åbner biologisk set fedtcellerne for at frigive energi. Men her er det virkelig interessant. Det er ikke bare gangen, der virker, men den type gang, og den vigtigste variabel er, at du lader telefonen blive hjemme. Når du scroller på din telefon, under gangen aktiverer du det sympatiske nervesystem og annullerer præcis det kortisolfælde,
Du forsoger dop nu. Det andet afgående redskab i kortisolprotokollen tung styrketræning, men det virker ikke af den grund, de fleste tror, og mekanismen fundamentalt anderledes end fitnessindustrien fortæller det. Styrketræning sender et anabolsk signal til kroppen. Det fortæller biologisk set nervesystemet, at du stærk, ressourcefuld og ikke sultende. Dette signal modvirker direkte kortisols muskelnedbrydende effekt og øger testosteron og væksthormon, to hormoner, der aktivt bekæmper visceralt fedt. Testosteron gør muskelmassekroppen mere insulinfølsom, og det betyder, at glukose sendes til musklerne som brændstof i stedet for at blive lagret som Mavefedt. Det tredje redskab i kortisolprotokollen handler slet ikke om motion, træning eller kalorietælling overhovedet. Det handler udelukkende om timing, og specifikt om hvornår på dagen du spiser dit absolut sidste måltid. Din lever har en intern biologisk ur, den hepatiske oscillator, som styrer hvornår leveren i forbrændingstilstand, og hvornår den i lagringstilstand. Spiser du efter klokken 19 forbedrer din lever og bugspytkirtel sig på nattens reparationsmode, og det samme måltid du spiste til frokost, skaber nu 40% større insulinrespons. Og det næste overraskede forskerne, at større insulinrespons og motivet blokkere, præcis, det væksthormonvindue, der ansvarligt for den naturrensning, der nedbryder visceralt fedt. Det fjerde og ofte undervurdede redskab i protokollen strategisk proteinindtagelse om morgenen, præcist inden for 3-45 minutter efter opvågning. Et trørutin, right? Morgenmåltid stabiliserer blodsukkeret, aktiverer dopamin og bremser den kortisolopvågningsrespons. Der normalt topper i de første 30-45 minutter efter opvågning. Men her det virkelig interessant. Folks der spiser protein om morgenen rapporterer konsistent færre sukkertrængsler resten af dagen, og der ikke tilfældig selvdisciplin. Det schedule, at protein aktiverer mæthedshormoner, GLP-1 og peptid wet wine, som undertrykker neuropeptid ved, det molekyler, der biologisk driver sukkertrængsler under stress. Nu det tid til at samle alle 4 biologisk dokumenterede redskaber i en konkret og håndterbar daglig protokol, som du kan implementere alle dage, fra i morgen tidlig. Om morgenen, inden for 30-35 minutter efter opvågning, spiser du 30-40 gram protein fra hele fodervarer, kylling, fisk eller græsk yoghurt. Derefter venter du 90 minutter med kaffe, fordi koffein tidlig om morgenen blokerer adenosin og forskibber det kortisolfald til eftermiddagen for at skabe et kunstigt energidik klokken 14. Om formiddagen eller om morgenen på tom mave tager du din 20-30 minutters rolige gåtur, uden telefon og med øjnene på horisonten, 2-3 gange om ugen, men ikke dagen op til hvile. Udfører du en tung styrketræningssession på 30-45 minutter med fokus på de store muskelgrupper. Fokuser på squat, dødluft, rows og press. Disse bevægelser aktiverer det største muskelmasse og sender det stærkeste anabolske signal til kroppen. Om aftenen spiser du dit sidste måltid senest klokken 19, og det skal være proteinrigt og kulhydratfattigt for at holde insulin lavt og åbne væksthormonvinduet. Og inden du sover, damper du lyset, lægger telefonen væk og lader melatonin stige naturligt, fordi melatonin og kortisol ikke kan eksistere simultant på høje niveauer. De fleste mennesker spørger det samme spørgsmål, når de begynder protokollen, for når ser jeg faktiske og synlige resultater i spillet. Svaret langt mere præcist og forudsigeligt, end de fleste nogensinde har forventet fra et wellness-program. I den første uge sover de fleste dybere og har mere stabil energi. Ikke fordi mavefettet væk, men fordi kortisol begynder at finde sin naturlige rytme. I uge til tiltræt begynder folk at bemærke, at maven føles mindre hård og oppustet. Det er det visceralt fedt, der begynder at afgive sin inflammatoriske last. Fra uge 4 og frem begynder den synlige forandring, og de fleste mennesker rapporterer, at det ikke føles som vægttab, men som at kroppen genfinder sin naturlige form. Det er fordi du ikke har tvunget din krop til at tabe sig. Du har fortalt den, at det er sikkert at frigive dig fedt. Den har oplagret som kriseserve. Standard fitnessindustrien fortæller dig, at du bare skal presse hardere, spise mindre og have mere viljestyrke, men det er præcis den forkerte instruktion til en kortisol-drevet krop. Mere pres skaber mere kortisol skaber mere mavefedt, og cirklen fortsætter, indtil du bryder den med videnskab i stedet for viljestyrke. Men vent, det er ikke hele historien,
fordi der er en yderligere variabel, som de fleste aldrig hører om søvnkvalitetens direkte indvirkning på LPL-enzymet. En enkelt nat med dårlig søvn øger LPL-aktiviteten med op til 30% den følgende dag. Din krop lagrer bogstaveligt talt Mavefedt, fordi du sov dårligt. Det betyder, at søvnoptimering ikke er en bonus. Det er et krav, hvis du vil tabe visceralt fedt, og det er biologisk ikke til forhandling. Sigt bevidst og konsekvent mod 7-9 timers uafbrudt. Søvn er et koldt, mørkt rum med et biologisk konsistent søvntidspunkt fra aften til aften. Selv en enkelt times variation i søvntidspunktet er videnskabeligt dokumenteret til at øge kortisol måleligt den følgende dag og aktivere LPL-enzymet yderligere. Din krop er ikke fejlbehæftet på nogen som helst måde, og du er ikke genetisk forudbestemt til at bære sig på visceralt Mavefedt for resten af dit liv. Du har simpelthen i årevis modtaget biologisk forkerte instruktioner fra en fitnessindustri, der ikke forstået kortisols rolle i fedtlagringen. Mavefedt er ikke din fjende. Det er din krops nødsignal om at noget i dit biologiske miljø er ude af balance og trænger til justering. Og de 4 konkrete og videnskabeligt dokumenterede signaler, du nu kender den kortisolfældende morgengang uden digital distraktion, den anabolske styrketræning med fokus på store muskelgrupper, den biologisk tidsmæssige aftensmad inden klokken 19, og de proteinfyldte morgenmåltid inden for 45 minutter er kroppens biologiske svar på det nødsignal. Stop med at straf. Din krop med underligger Mavecrunches, strenge kalorietællingsprogrammer og intensiv cardio, som kun øger kortisol, yderligere begyndte i stedet at kommunikere med den på de præcise biologiske sprog og de hormonelle signaler. Den er evolutionært programmet for til at forstå og reagere på. Når disse faresignaler sendes konsekvent dag efter dag, vil dit kortisol begynde at falde til naturlige niveauer. Din LPL-enzym vil gradvist deaktiveres, dine fedtceller vil åbne sig og begynde at frigive den oplagrede energi, og det viscerale fedt vil langsomt påbegynde sin biologiske og målbare tilbagetog. Ikke fordi du tvang din krop med mere viljestyrke og strenge regler, men fordi du endelig gav den præcis det sikkerhedssignal og den biologiske tilladelse, den hele tiden har ventet på, for at kunne frigive det fedt, den oplagrede som krisereserve. Hvis dette resonerer med dig, hvis du er træt af at høre, at det handler om viljestyrke, og du vil forstå din biologi, så abonner på denne kanal. Her nedbryder vi den præcis videnskab bag kroppens hormoner og metabolisme, så du kan stoppe med at gætte og begynde at forstå. Sæt tommelfingeren op, kommenter nedenfor, hvad du starter med i morgen tidlig, og del dette med nogen, der har kæmpet med Mavefedt i årevis, der fortjener den biologiske sandhed. Husk dette, for dette er fundamentalt vigtigt. Din mave er ikke doven, din krop er ikke biologisk ødelagt, og det er absolut ikke et spørgsmål om mere disciplin eller hårdere træning, men om at forstå og respektere de biologiske mekanismer, der faktisk styrer fedtlagringen. Dette er kortisol, og nu ved du præcis, hvad der foregår inde i din krop, og hvad du konkret skal gøre for at ændre det biologiske mønster fra grunden.